KK Wind Solutions er systemleverandør til vindmøllebranchen, hvor vi producerer elektromekaniske systemer, store og små kontrolsystemer, alt internt i en vindmølle. Vi blev opmærksom på 3D-printteknologien gennem en årrække, hvor vi har haft nogle små hobbyprintere, hvor vi har øvet og leget, og nu synes vi, at vi var vokset ud af dem og skulle se, hvad andre muligheder var der inden for metal 3D-print. 3D-print er rigtig spændende for KK, fordi det giver os nogle nye designmuligheder. Det giver os nogle nye muligheder for at optimere materialeforbrug, brugen af vores produkter i det hele taget i forhold til produktion og service og hele vedligeholdelsesdelen. Kost selvfølgelig også. Den komponent, som vi helt aktuelt har fået printet hos Teknologisk Institut, er en strømførende busbar, som bliver brugt i nogle af vores produkter og vores kunders produkter til at lede strøm i en vindmølle, som også kræver, at der er en god køling af emnerne. Og lige præcis køling, det var en interessant vinkel at få på i det her design til et helt nyt emne. Nogle af forskellene mellem den originale part og den 3D-printede part er, at den 3D-printede er printet i aluminium, hvor den originale den var produceret ud af massiv kobber. Resultaterne af det 3D-printede emne er jo rigtig spændende. Vi har opnået en materialebesparelse på 96% og en rigtig effektiv køling. Vi har haft den i en testopstilling, hvor vi har dokumenteret, at det rent faktisk virker. Måden vi har redesignet den her busbar på er ved at bruge gitterstruktur. Og det er der 2 grunde til, at vi har gjort. Den ene er, at vi kan spare en masse vægt, og den anden er, at vi får et kæmpestort overfladeareal. Og derved kan lave en endnu bedre køling på emnet. Samarbejdet med Teknologisk Institut har været rigtig godt. Vi har haft en dialog, hvor vi har fortalt om funktionerne af emnet. I har kommet med nogle forslag til, hvordan den kunne se ud designmæssigt. Og den dialog den har gjort, at vi har fået et emne, der var 1-til-1 erstatteligt med originalen.